Musikken er helt klart terapi for mig. Jeg kan distrahere mig selv med musik, og jeg kan blive klogere på mig selv ved hjælp af musik. Der er nogle følelser, der mangler lige at blive forklaret. Det er det, der virkelig har været en stor hjælp. Og det er det, jeg gerne vil på at ramme med mine tekster. Det er, at folk de kan relatere sig til det, og folk kan få hjælp ud af det. Nærmest musikterapeutisk, ikke? Jeg hedder Mathias, og jeg er 18 år. Jeg bruger min fritid jo på at spille band, metal specifikt. Første gang jeg hørte heavy metal, det var i 8. klasse. Jeg var helt vild med en pige. Jeg vil nærmest sige forelsket. Det endte ikke særlig godt. Det var lidt ulykkeligt for mig. Så det var en periode, hvor jeg var virkelig påvirket. Nogenlunde samme tidspunkt, der blev jeg introduceret til en metalband af min storebror, In Flames. Så første gang jeg hørte det, aldrig nogensinde ville jeg høre det igen. Det var bare noget værd larm. Så dagen efter, så fik jeg den samme følelse af, jeg skulle lidt sur i dag. Jeg har det bare så akavet med hende. Okay, jeg prøver at give musikken chancen igen. Og så for hver dag, der gik jo bedre blev jeg til at lytte til musikken. Der var en bestemt sang, og de tekster, der var i sangen, de passede bare perfekt til det, jeg tænkte. Hvordan jeg havde op i mit hoved. Det er som om, det blev skrevet for mig. Jeg ved, det var helt klart det, der fangede mig mest. Inden jeg kom på gymnasiet, så plejer jeg bare at lytte. Så da jeg kom på gymnasiet, så hørte jeg lige pludselig nogen spille noget metal i musiklokalerne. Jeg går derind, snakker lidt kort om, hvad det var, de spillede. Jeg tog mikrofonen, selvom jeg kunne få noget skrig i gang, så viste det sig så, at jeg var faktisk rigtig god til det. Og det var så der, hvor de tænkte, okay, han kan noget, ham her. Så blev jeg introduceret til bandet, og så startede det ligesom der. Det fedeste ved fællesskabet, det var at lære dem at kende. Finde ud af, at det var faktisk nogle ret sjove typer, og jeg fandt et fællesskab, som jeg ikke havde haft før, og totalt savnet. De gange, hvor der opstod konflikter i bandet, det var, hvis nogen de blev for useriøse. Hvis nogen ikke gad at øve de sange, som vi havde planlagt at øve. Tidligere, der var vi også uenige omkring, hvordan vi skulle prioritere tingene. Altså, hvad vi skulle bruge mest tid på. Om vi skal bruge det på hygge, om vi skal bruge det på musikskrivning, om vi skal bruge tiden på at øve. Så var der også nogen, der var lidt for glade for at drikke alkohol, og lidt for glade for at tage visse stoffer og sådan noget. Det endte jo så med, at der kom så meget useriøsitet, at vi bare sad fast. Så blev jeg jo så introduceret til noget miljø, som jeg aldrig nogensinde skulle have drømt om at være en del af. Der hvor det begyndte at gå helt galt. Det var til en koncert, og mange mennesker, de sad og tog alle mulige stoffer, som jeg ikke kendte til, og man kunne bare se på dem, at der var ikke så meget at leve for, og de havde det bare trist, og blandt andet med overdosis og sådan noget, og det var jo også bare totalt freaking skræmmende, ikke? Før koncerten var jeg totalt nervøs for, hvad filen der var jeg rodet mig ud i. Jeg havde det virkelig ubehageligt med det. Forvirret. Skræmt. Lige der, hvor vi blev færdige med at spille, så var jeg jo ligesom i det. Og så da vi kom ned fra scenen, så begyndte den der opfattelse lige pludselig at komme igen. Og så var det der, hvor jeg bare sagde, jeg gider det simpelthen ikke. Jeg gider det bare ikke. Jeg ringede til min far med det samme og bad mig om at hente mig. Jeg kunne simpelthen ikke være i det. Det var simpelthen alt for deprimeret. Altså det, der gik igennem mine tanker lige da jeg kom hjem, det var, metal, det er jo det fedeste nogensinde, jeg har oplevet. Men er det virkelig sådan en verden her? Altså, er det virkelig sådan en bund, metal, det repræsenterer? Og jeg var virkelig bare sådan en konflikt med mig selv omkring, hvad det var, jeg skulle gøre. Fordi jeg vidste ikke, om jeg skulle blive ved med at spille, eller om jeg skulle lade være. Fordi jeg var så skræmt for videre sans. Det var jo nærmest traumatiserende, så jeg havde jo ikke lyst til at performe live igen. Hvad bliver det næste sted, hvor jeg skal spille live? Altså bliver det lige så slemt, eller bliver det værre? Det var virkelig bare svært at håndtere, fordi jeg vidste ikke, hvad der ville ske, hvis jeg blev ved med at spille musik. Min karriere, den gik totalt i tu der. Jeg følte lidt, at jeg blev snydt, fordi jeg havde så mange forventninger omkring en god fremtid med musik. Bandet blev sådan set splittet efter det. Vi var totalt forvirret omkring, hvad vi gjorde. Altså, hvem af os ville blive ved med at spille, hvem ville gå all in med musikken. Så blev vi enige om nogle stykker i bandet, hvem der ville. Hvem der var på lige grad og se væk fra den her oplevelse, komme videre.
nu giver vi en skal, og så bliver vi sgu ved med at spille. Det, der talte imod for at stoppe med at spille musik, det var helt klart, altså jeg havde jo stadigvæk stor interesse for musikken, og jeg nød det så meget, og jeg havde jo også virkelig dannet en god vennegruppe, så jeg føler virkelig, at ja, okay, jeg fik et dårligt billede af et fællesskab, men jeg har virkelig også fået et fantastisk et. Der må man jo bare sige, at se på det gode og se på det lyse side. Det fedeste i vores nye band, Sacramore, det er det der med, at vi har fået en helt ny, frisk start. Vi har fået nogle prioriteringer, som der fætter os alle sammen meget godt. Og vi bevæger os fremad. Der er totalt forskellige syn på, hvorhen vi vil med musikken i det her nye band, Sacramore, end de gamle band. Det vi lægger mest fokus på i Sacramore, det er, vi alle sammen får vores meninger. Sådan nogenlunde gennemført, ikke? Vi skal være godt enige, selvom det kan være svært. Men også, at vi får lavet noget fremskridt, at vi får skrevet noget musik, at vi får produceret noget musik, og forhåbentlig udgive det. Det er jo vores mål. Mit mål, når jeg skriver sangtekster, det er, at jeg skal få andre til at relatere til det, jeg skriver. Jeg skal komme med det budskab, at du ikke er alene i det, du føler. Jeg vil også helt klart gøre mine tekster motiverende. Så det der med at sige, at det er skide dårligt lige nu med dit liv. Altså det går skide dårligt, og det kan ikke føles værre, men altså, det skal nok gå. Og det er det, jeg synes, der er så smukt med musik, det er, at man kan skrive noget, som folk kan relatere sig til. Og det vækker altså nogle følelser i gang. Det er kraftigt. Grunden til, at jeg synes, det er så vigtigt at hjælpe andre, det er jo fordi, at jeg har selv haft svært ved at spørge om hjælp. Jeg har selv haft svært ved at sige, at der er noget galt, og det har kun påvirket mig negativt. Så jeg ved, at der er mange derude, som der har svært ved at spørge om hjælp, ligesom mig. Folk, de har svært ved at acceptere sig selv, når det er, at de oplever visse problemer. Og det synes jeg, at det er trist. Altså, det er ikke deres skyld. Verden er sgu bare hård en gang imellem. Det kan de ikke gøre for. Drømmen er jo at leve af at spille metal. Men med min logiske hjerne, så har jeg jo også udtænkt lidt noget andet. Altså, originalt så skulle planen jo være at forhåbentlig blive gymnasielærer. Musikken, den kommer lidt som en sekundær prioritet, når det kommer til at leve af noget. Men helt klart, det vil være det fedeste. Altså, det handler jo det der med at hjælpe andre. Og det er jo helt klart altså, det fedeste at gøre. Og det vil jeg også sige, altså der er hovedmålet ved livet, i hvert fald ved mit vedkommende, ikke? Og det er sgu lidt lige meget, hvordan bare man kan være der for andre. Tusind tak skal I have! Så godt, du må lave det første advokation op, der, ja?